og velkommen til Katrines Corner, hvor vi i den her uge har fået fingrene i nogle tophemmelige dokumenter, må man sige. Det er simpelthen nogle dokumenter, hvor vi kan se, hvad deltagerne skal lave i finalen i den store bagedyst. Og det drejer sig tilsyneladende om en Carl Holst kage. Ud fra de her dokumenter kan vi læse, at det er en kage, der på den ene side minder enormt meget om Napoleonshatten, som er selvfølgelig opkaldt efter Napoleon Bonaparte, en af nyere tids største politiske skikkelser, et militært geni. Og på den anden side Kai-kagen, som jo altså er opkaldt efter Kai fra Kai og Andrea, og er en stor grøn frødukke. Napoleonshatten kender vi jo som det her kransekagedej, hvor der inde i er noget marcipan, og så dyppet i noget lækker mørk chokolade. Hvor Kai-kagen er sådan en form for lyserødt skumfyld, som er omkranset af noget skriggrøn marcipan og påklistret øjne og mund med en tunge, der sådan hænger sådan ud af munden. Men altså Carl Holst-kagen er så efter sigende lidt mix mellem de her to. Der er heldigvis en skitse med, så kan I jo selv bedømme, om I synes, den minder mest om Napoleonshatten, eller vi mere er over i Kai-kagen. Jeg tænker, at Carl Holst måske læner sig op af Napoleonshatten. Jeg er tilbøjelig til at give ham ret. Jeg synes i hvert fald, den ligger et fint sted lige der midt imellem.